Lukas. Og hej, jeg hedder Johan. Vi har om narkotika i byen. Og vi har, hvordan det er at være nabo til selve staden og Pussy Tree. Ja, som sagt, så starter jeg ud med, hvordan det er at være nabo til staden. Og hvordan det er at bo på Christianshavn, som der er lige ved siden af, eller er en del af staden. Altså, nu er jo hash ulovligt. Det er ulovligt at have det på sig, det er ulovligt at sælge det, og det er ulovligt at ryge det. Så, når politiet nærmer sig Pusher Street, så kan jeg lige love jer for, at så er fanden løs i Laksegade. Så kan der komme store tumulter, eller hvad det hedder, som I kan snille ane lidt herovre. Det var lige forkert. I ane her, en lille smule brand og sådan noget. Men jeg kan så sandelig også love jer for, at når der ikke er de tumulter, og det er bare en ganske normal søndag eftermiddag, så er der simpelthen så smukt på Christianshavn ved kanelerne og de små hyggelige caféer. Men som sagt, desværre er has jo ikke lovligt. Og politiet, det er deres pligt af politiet, at de griber ind. Så derfor, når politiet nærmer sig, så kan der nemt ske, at der kommer store, eller der er rigtig mange, der brænder biler af. Og der var for nogle år siden, der var der en kæmpe tumult, da politiet kom ind på Christiania. At det gik så mok, at det, der hedder Vestergaards Møbler, det er en butik få minutter væk fra staden. De sælger meget, meget dyre designermøbler. Og man smadrede simpelthen ruderne og tog alle møblerne, tog dem ud på vejen og brændte dem af. Enten blev de brændt, eller så blev de stjålet. Og det koster jo staten rigtig, rigtig mange penge at forsikre alt det her og rydde op efter, og politiet gør en kæmpe indsats for, at det her bliver stoppet. Så der er faktisk en lille idé om at gøre has lovligt i Danmark på en eller anden måde. Ja, jeg har så om selve narkotikaet, eller stofferne, der bliver solgt. Der er tre former for stoffer. Der er sløvende, der er stimulerende, og der er hallucinerende. Blandt de sløvende, der har vi heroin og hash. Med det stimulerende er det sådan noget som amfetamin, ecstasy, kokain og kat. Hallucinerende, det er sådan noget som LSD, svampe eller mescalin. Ja, du kan bare gå videre. Ja, så har vi hash. Hash er det mest populære stof i Danmark. Det bliver normalt røget for det meste. Hash, det er forskellige former for, kommer fra planten, hampplanten, cannabisplanten, som bliver på forskellige måder, bliver ordnet. For eksempel ved, at det bliver presset til hash, det bliver tørret på andre måder. Og det indtages formentlig, ved man ryger det, men det kan også spises, og og drikkes. Ja. Så har vi om andre stoffer. Der er de mest almindelige stoffer, det er heroin, amfetamin, kokain, MDMA eller ecstasy, eller love drug. Så er der kat, LSD eller syre, mescalin, svampe eller metadon. Det er altså de mest almindelige stoffer. Der er kun omkring 2-10% af Danmarks befolkning, der har prøvet de fleste af disse stoffer. De er også i underkategorien hårde stoffer. De kan tages på mange forskellige måder. De kan drikkes, de kan spises, de kan skydes direkte ind i blodbanen, de kan ryges, de kan sniffes. Du kan gøre næsten alt for at tage det. Så er der om det nye stof, krokodil. Det
Det er et kopiprodukt af heroin. Det er meget billigt at lave, at producere, at lave og sælge. Det er meget stærkere. Meget, meget stærkere end heroin. Det vil sige, at første gang du tager det, der bliver du afhængig af det. Det er ekstremt farligt. Det kommer fra Rusland. Det er et produkt, som at mange lande har været bange for at komme til landet. Og de håber som sandelig ikke, at det bliver populært. Der har nogle bivirkninger. Du kan ikke leve mere end 3 år, hvis du tager det. Din hud, altså din hud bliver læderagtig, grøn, som en krokodil, hvilket navn det kommer af. Efter det begynder der at komme store kødsår, som der så går koldbrand i, hvilket får din hud til at rådne op. Det vil sige, at det rådner der indenfra. I Rusland er der omkring 100.000 misbrugere af dette produkt. Og der er nogen, der har snakket om, at det måske kunne være noget, en del af noget terror, stofterror eller narkotikaterror, med at skyde sådan et produkt ind i et land, hvor det så slår meget, meget landets befolkning ihjel. For det gør det jo. Så. Var det ikke det? Det var vist det. Tak fordi I så med. Selvfølgelig. Hilsen Vodka Dag.